Den her bog, den er simpelthen fantastisk. Da jeg havde læst den, så tænkte jeg, den skal blive til en film. Ja, det er på præcis samme måde. Ja, det er bare kram. Jeg har let efter jer overalt. Jeg må simpelthen have en rolle i den film. Please, giv mig en rolle i jeres film. Selvfølgelig. Og skønt. Jeg er lige i humør til at spille ork. Skal vi så komme i gang? Klar til optagelse? Ja! Ligesom min mor. Der sluder! Walk! Så længe mit blod flyder i dine år. Nok er du min far. Er blodet, men ikke er ånd. Og nu skal du dø for mit svær, ligesom min mor døde for dit. Ah! Jeg slikker din mor ihjel. Det gjorde dværgene, det giver bare mig skylden. Hvorfor bærer du så ikke hendes ring? Ja. Enden er nær. Sig farvel til alle disse uskyldige orker, der skal dø i dag. På grund af dig! Harkon, jeg vil simpelthen ikke høre på det længere. Mor! Farmor! Hvis Rolén har lyst til at være elver, så skal han have lov til det. Vi kan jo ikke alle sammen være orker ligesom dig. Bare fordi du har sat dig i hovedet, at han skal overtage orkriget. Jeg gør det jo bare for drengens eget bedste, ikke? Så bliver han aldrig til noget. Jeg er ligeglad, hvad jeg bliver til. Bare jeg ikke bliver ligesom min far. Din far, han er god nok. Han er bare stadig ligesom sin søn. Det var dværgene, der slog din mor ihjel, og det har jeg allerede fortalt flere gange. Hvad så med ringen? Ja, den fandt stupigen under Harkons seng, da hun gjorde rent i hans værelse. Ja, det har jeg glemt at fortælle. Det må jeg undskylde. Kan du tilgive mig, far? Selvfølgelig kan det knægt. Kom så, I to. Gruppekram! Ked af at høre på alt det vrøvl. Det kan godt være, at du er konge af dværgene, fætter Rødskæg. Men i mit hus, der deles vi altså om opvasken. Så bare se at komme i gang, dit lille bæst. Åh, ægt. Ja, du skriver virkelig sådan, som mennesker, de taler. Ja, og orker. Hvad skal jeg sige? Det er en gave. Ægt, er det virkelig bare din fantasi, du bruger? Det kommer fra dybet. Og så kravler det op gennem kroppen. Det vil ud. Ej, op gennem kroppen, hva'? Åh, I dejlige begge to. Ved I hvad? Hvis I nogensinde får brug for mig igen, så bare ring. Men du har jo hemmeligt nummer. Det har jeg jo også. Jamen, det skal I da have. Se. Værsgo. I er nogle dejlige drenge. I orkridernes elverforbindelse forløses alt Marlene Svarts potentiale som skuespiller. Det er hendes livs rolle, og det vil fra nu af være svært at se hende som andet end ork. Nå jo. Har du set her, Ingt? De har fundet en abekvinde på Borneo. Hvad satan? Så fandtes hun. Jeg troede ellers kun, det var eventyren. Det skal da filmes. Og tænk, hvis det var Marlene Svarts. Jeg tror ikke, hun er rigtig til den rolle. Hun er en typisk skuespiller. Jeg ved egentlig ikke hvorfor, men jeg kan kun se hende som ork. Ja, jeg har det sgu på samme måde. Men tænk, hvis det var Daimi. Daimi? Kan hun spille abekvinde? Ja da. Har du aldrig set hende? Hun kan spille alt. Hun er god. Så er det jo hende, vi skal have fat i. Det er det da.